YouTuber. Jeg har tænkt mig at lave en ny serie. Og jeg har valgt at kalde mig selv for Cake The Ost. Jeg kan ikke finde på noget bedre. Men jeg skal så spille nogle spil for jer. Og det kommer til at blive alt fra sjove spil til gyserspil, og tro mig, det kommer til at blive rigtig, rigtig godt. Men jeg håber, I vil kunne lide det. Jeg har tænkt mig at begynde på noget allerede lige om lidt. Og ja, håber I kan lide det.